Hej, jeg laver en channel her, hvor at min far han er med, og han skal så finde på nogle spørgsmål, som jeg så skal se, om jeg kan svare. Og hver gang jeg svarer forkert, så skal jeg have et æg i hovedet. Så skal vi ikke bare gå i gang? Okay, så er vi klar. Hvad for nogle spørgsmål skal jeg stille dig? Det bestemmer du. Det er dem, du lige tænker. Optager du nu? Ja. Gør du det nu? Ja. Rigtigt. Ja. Okay, første spørgsmål. Hvor mange er I klassen? 24. Okay, hvor langt er der til månen? Det ved jeg ikke. Ja. Så stiller vi næste spørgsmål. Ja. Hvad er pi? Pi. Pi i matematik. Hvad er tallet pi? Hvad hedder det? Ved du ikke det? Ja. Det går ned ad ryggen. Hvad... Jeg skal bare lige høre. Er du god til fodbold? Nej. Nå, det var jo et rigtigt svar. Godt. Hvor mange kærester har du? 0. Det var fandme ikke rigtigt. Okay. Jeg skal lige høre et sidste spørgsmål. Det er, er din far klog? Nej. Det var også forkert. Har du flere? Nej, jeg har ikke flere spørgsmål nu. Skal vi slukke nu? Nej, venlig. Skal jeg ikke slukke her? Okay, ja. Det går godt. Så slukker jeg. Hej. Ved du hvad? Bare for sjov skyld. Ses.